I Spa-centeret, der sælger vi jo lidt forskellige typer af sauna. Vi har nogle færdigbyggede saunaer, både i traditionel og i infrarød. Og så har vi jo også bygget selv. De infrarøde saunaer kommer jo typisk som færdige moduler og skal bare tilsluttes en stikkontakt, og de kan stå i stort set alle rum. Der ligger temperaturen på omkring 50, måske 60 grader. De infrarøde saunaer udmærker sig jo primært ved at være gode i forhold til muskelsmerter, gigtsmerter og den slags. Der er flere andre ting også, men de er smertelindrende på en anden måde end traditionel sauna. Traditionel sauna, det er jo enten en kabine, man køber bygget på mål, eller så bygger man selv. I en traditionel sauna har du måske 80-90 grader. Du kan kaste vand på stenene og få en høj luftfugtighed. Hvis man ser på de traditionelle saunaer, så ser vi også en trend, der hedder isbade, hvor folk enten springer i fjorden, i en kummefryser, i et eller andet lille koldvandsgat, de har købt, og så suser man ind i en sauna bagefter for lige at tage det værste. Og der er jo en effekt af det, hvor du kommer ind fra det iskolde vand ind i den varme sauna, og det gør noget ved blodcirkulationen, og virker også fremmende for immunforsvaret angiveligt.